fulde aften om lidt, og jeg forsikrer ingen gave. For hverken far eller mor har haft noget som helst at lave. Oh nej, så nu sidder jeg her og ser sneen smelte mod ruden. I så trist er lige ved at få en klump i tuden. Pludselig hørte jeg noget, en mærkelig lyd fra pejsen. Jeg tænkte, er det mon mor, der steger pølserne og majsen? Nej, nej, de er den rare julemand med ild i skægget. Og sækken med gaverne ramte far lige i ægget. Så blev det jul igen på gamle. Julemanden tog mor med sig op